Velkommen til alle sammen, så er det endelig blevet tid til at kigge på den her FC Pro Ladder, som jeg lige nu er i gang med at spille og har spillet de sidste par dage. Og bare lige for hurtigt at forklare, hvad det er, så er det competitive game mode i år, hvor det er altså en masse pro-spillere, som simpelthen skal spille sådan en ladder. Der er cirka 5.000 med i min region, og så handler det om at komme i top 256 for at komme videre til næste step. Det er det eneste, I behøver at vide lige nu. Jeg har ikke gjort sindssygt meget ud af videoen, det er egentlig bare til jer derude, som gerne vil følge med i min competitive rejse, det er klart. Jeg har altid spillet competitive FIFA, og det var egentlig også det brand, jeg startede ud med her på YouTube. Så når jeg nu stadig gør det i år, så vil jeg selvfølgelig give jer muligheden for at følge med. Men nyd videoen, venner. Smid et like, subscribe, overvej et medlemskab, ligesom mine fantastiske legender her på kanalen. Og ellers så ses vi i slutningen af videoen. Og det kan de simpelthen bare det der her. Hvis jeg taber på den måde i dag, bror, så er det også fint nok. Fordi når det bliver nerfet, så er folk, børn som ham med, så er de færdige. Så er de færdige. Ingen hold tjekker dig. To mål efter hjørne. Fordi, altså, hvordan ændrer man på, hvordan ens hold står? Hvorfor kan man ikke ændre, hvordan ens hold står på hjørne? De står som mongoler. Ja, jeg kan ikke skifte, mand. Jeg kan ikke skifte, mand. Men det beviser jo, at det er vejen. Det er femmands, der er vejen. Altså, femmands, og så bare løb hjem med sin CB's, eller CM's. Så man er faktisk er syv. Så man faktisk bare er syv spillere, der forsvarer konstant. Men han er også 5-4-1 her med, og han er ikke en af de sjove femmands. Han er bare 5-4-1. Hej. Kommer han ham lige krydderen. Hvordan helvede skal man... Jeg skyder aldrig herhen. Lige se det der. Fordi man har en barbe. Fordi man har brugt 50.000 kroner på spillet. Så kan man gøre det der. Det er sgu lidt. Ja. Det er lidt sås, men det er fint nok. Vi kommer forhåbentlig ikke til at møde Mbappe i alle kampene. Altså, jeg ved det ikke, men man har vel lov at håbe. Men hold kæft, jeg kan godt bruge en anden angriber end Rodrigo. Han leverer absolut intet. Jeg er god i anden halvleg. Det er fremskridt. Det er fremskridt, boys. Ej, Marcus, jeg har det faktisk fint nok. Jeg har det fint med holdet. Den eneste, der sådan, det er det der med, da jeg går over til firemandsformationen, der har jeg Rodrigo som ene angriber. Det skal jeg ikke. Han skal ikke spille ene angriber. Men jeg har lært noget af det. Og det er vigtigt, når vi taber. Det er vigtigt, når jeg taber. At vi kan sige, at vi lærte noget af det. Der skal nok komme en kamp, hvor jeg siger, jeg lærte ikke en skid. Men den der kamp, der lærte vi en lille smule. Vi spillede faktisk en rigtig god anden halvleg. Skal vi se, om det er en Mbappe mere? Umuligt. Okay. Det er lidt mere. Han har også Trent. Og han har Messi. Okay, kom nu. Kom nu, Bimse Stinker. Nej. Kom nu, chat. Come on, chat. 3-0. Come on. Please, ingen buffen. Okay, lidt finanshold, men det er fint. Det er vores også. Kom, rebound. Ja, tak. Kom nu, chat. Come on! 5 minutter, mand. Bellingham, mand, der endelig fucking viser, hvorfor han er på holdet. Mest af alt, fordi han koster 1 million coins. Come on, Rodrigo! Kom nu, man, Rodrigo. Kønt er det, ikke?
fremover. Clean sheetet for forsvars skyld! På det ringen! Så bliver han sgu rasende. Det er Trents tid, det her jo. Det er jo Trents tid. Ah. Jo. Jeg har ikke tjekket sådan noget der. Er Nino? Ej, jeg ville jo ikke vide, hvad jeg skulle gøre jo. Pulle Dino. Come on. Nej. Lad os da Koeman. Jeg tror faktisk, han er decent nok i år, fordi at pace ikke betyder så meget, men... Kom nu, Rodrigo! Åh! Oh! Nøj, jeg prøver... What? Hvad? Det var ikke engang meningen, det han gjorde. Åh, det gør mig ked. Men jeg skal stadig tige stille. Kom nu! Kom nu, Rodrigo! Kom nu. Ja, alle weiter an, man! Come on! I'm done. Kom nu, chat, man. Hvor er det fucking vigtigt at komme ind. Kom foran efter mindre end et minut, man. Fuck. Så går den bare fra 2-0 til 1-1 i stedet, fordi jeg gør det der. Okay, første gang stikninger, med, når han har bolden med Patrick. Kom nu, Patri! Come on, man! Come on, kvinden! Undskyld. Kom nu, Bill! Veldig gold. Fuck! Jeg er retard. Jeg kigger væk. Hvorfor har jeg chat på? Hvorfor kigger jeg i chatten? Jeg kigger i chatten én gang, fordi at jeg synes, jeg spiller godt. Forventer ros for en kick-off i hovedet, bro. Kom nu, Arlo. Ikke mere chatten, kiggen. Ja! Kom nu. Kom nu, man. Boys. Under the rising. Ren speedboost her. Ren Mbappe speedboost. Åh, det bliver svært, mand. Det bliver næsten umuligt, jo. Det bliver umuligt at holde Mbappe og speedboost nede. Come on. Vi er med her, mand. Vi er med ved de bedste også. Kom nu. Kom nu, de young man. Det var ikke godt. Sygt at miste den efter. Altså, var det bare et dumt mål, den kan sende, må jeg bare indrømme. Nej! Nej! Nej, jeg takler bolden!
Nej! Jeg har så mange chancer i den kamp her. Nu er jeg bagud. Kom nu i gang, mand. Er det dumt, det der? Det er det måske. Men endnu dummere er det, at Patri, at hun ikke løber med. Ja. Det er jo bare, altså, kvaliteten. Kvaliteten. Om det er Mbappé og Putellas hver gang, eller om det er Iber, Biber, Bob, der skal afslutte. Åh, hvor er det irriterende lige den her kamp, mand. Hvor har vi spillet godt? Er du sindssyg? Det er ikke så fint. Fint. Jeg kommer først på... Ej. Prøv at høre, det er så... Okay, det er... EA. Ej, den gør ondt, den her, fordi han har, han har bogstaveligt talt ikke særlig god. De to andre, jeg har tabt til, de har virkelig været gode. Og nu møder jeg bare Stinky Mac Stink. Men hvad skal jeg gøre, chat? Altså, hvad skal jeg gøre mod Mbappe og Vinicius? Hvad så nu? Hej. Ham der vinder. Altså, pay to win, en eller anden dag, så bliver det min død pay to win, mand. Fy for helvede. Fy for helvede. Fuck, jeg brækker mig, mand. Det er også lige meget nødre. Prøv at se! Hvad skal man gøre? Ikke mere nu. Tak. Det er simpelthen ikke pas af Pixel Pete, tror jeg, han skal slå mig. Kom nu, man. Kom nu, Belle! Den bliver her. Ja tak, Rodrigo! Kom nu! Quit, så kan vi nå en kamp mere. Kom nu, Belle, goal! Skal jeg skyde her, eller skal jeg aflevere? Jeg afleverer. Chat, han fik også bare til at tro. Okay. Kom nu. Ja, tak. Nope. Han scorer på et gratis hjørnespark, boys. Rivalerne på kanalerne. Kom nu. Tak. Åh, man. Boost hele kampen. Og venner, det var altså alt for dag 1 af Pro Ladder, og det lykkedes os altså at gå 6-3, hvilket jeg synes er en rigtig fin første dag. Jeg ved jo selvfølgelig godt, hvordan de næste dage er gået, så I kan glæde jer til den næste video, hvor vi altså skal kigge på en, ja, mindre succesfuld dag. Men tak fordi I har set med, venner. Smid et like på videoen, hvis I godt kunne lide en subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi altså bare i næste video.